Jamen, velkommen til dette her første møde omkring Esri Brugerklubben, som vi har forsøgt at se, om vi kan lave en hjertestarter til klubben, så vi kan få gang i den igen. Forhåbentlig med en henover her de næste par måneder nogle forskellige chancer. Og jeg håber også, at kan I høre mig alle sammen? At vi kommer i mål med at bevare klubben, men det kommer jeg ind på senere. Jeg vil overlade ordet til Mads Kramer, som er IT-udvikler ved Energinet, og han vil fortælle noget om... Ja, Mads, ordet er dit. Tak, yes. Jamen, jeg vil fortælle om 2 projekter. Jeg deler lige min skærm om 2 sekunder. Og det, som jeg vil fortælle om... Paul, kan du ikke lige sige, for jeg tror ikke, der er andre, der kan snakke end dig og mig. De andre kan kun skrive, hvis du kan se min skærm. Ja. Og du ser kun... Du ser ikke det der, hvor der er sådan noget sort og sådan noget over til højre. Du ser den rigtige slide. Yes. Jeg ser den rigtige slide. Perfekt. Jamen, så tror jeg bare, jeg vil hoppe ud i det. Det, jeg vil præsentere, det er... Har den styr på det? Det har den. 2 projekter, hvor vi hos Energinet har brugt vores Esri-produkter, både Arcgis Pro, Enterprise og flere ting, der vil komme ind på. Først vil jeg lige sige, hvis der er spørgsmål løbende, så skriv det i chatten. Jeg tænker, det er det bedste, og så må Paul og eller Dorte lige råbe op, fordi jeg kan ikke se chatten, men det kunne jo godt være, at der var nogen, der havde spørgsmål undervejs, så lad os bare tage dem. Ellers så kan vi runde det hele af med nogle spørgsmål. Men som sagt, så vil jeg gå igennem 2 projekter, som vi har inden for de sidste par år har udviklet og stadigvæk arbejder lidt på. Men det er det, vi kalder den digitale logbog. Og så er det noget, vi kalder lækage-appen eller lækage-app. Det ene projekt er for el. I Energinet har vi jo el og gas. Så digital logbog, det er for vores elafdeling, sådan meget hurtigt sagt, og lækage-appen er for vores gas. For hver projekt vil jeg bare lige forklare, hvad er baggrunden, hvorfor gør vi det, og så hvad vi har lavet, og hvilke udfordringer og gevinster har vi så set ved det her projekt. Men jeg har jo bare ud i den første. Yes, der var den. Den digitale logbog. Jeg har startet med at skrive det et misvisende navn, fordi en logbog kan jo være mange ting. Men det vil være meget langt at kalde den lodsejerkommunikation og rettighedsgodkendelse. Så vi har kaldt den digitale logbog, og det den gør, det er, at den hjælper vores rettighedskonsulenter med lodsejerkommunikation og de godkendelser, der er, når vi laver anlægsprojekter. Det vil sige, at når vi skal ud og snakke med folk, der bliver påvirket af vores projekter, så er der en masse krav og standarder, som skal følges, og der er nogle dygtige mennesker, der så går ud og snakker med folk. Og der har vi lavet den her løsning, hvor de så kan dokumentere processen og hvor langt de er. Derudover har vi eksterne brugere, som bruger det her system. Det er ikke kun Energinet-medarbejdere, det er også eksterne firmaer, som vi køber ind til opgaven. Og så sådan meget specifikt, så har jeg bare lige pinpointet, at det bygger på en meget, meget stor featureklasse, hvor vi så har udviklet en masse services baseret på det, og udviklet en række maps og apps, der så er specialudviklet til de forskellige brugere, der er, fordi der er rigtig mange brugere, og i sådan et projekt, der er både dem hos Energinet, så er der nogle ejendomsmæglere, nogle skovkonsulenter, og der er en lang række, og de skal tilgå forskellige ting, se forskellige ting, og ændre i forskellige attributter. Og det har vi så gjort ved den her en stor featureklasse med mange services, og så har vi bygget web app builder ovenpå.
Jeg hopper videre til baggrunden for det. Og baggrunden er, at historisk set har de her rettighedskonsulenter brugt rigtig, rigtig mange forskellige regneark, som de så har sendt til højre og venstre. Og på den måde prøve at holde styr på de mange mennesker, der er berørt af systemerne, uden noget geografi, men bare en masse regneark, som de har sendt på kryds og tværs. Derudover er der et meget, meget stort fokus fra Energinet og fra alle andre, at det tager simpelthen for lang tid, at processerne skal være hurtigere, og derfor begyndte man at se på, hvilke muligheder har man for at speede tingene op. Det tredje punkt, jeg har skrevet, det er det her med, at med sådan en her løsning, så vil man have adgang til live data. Altså regnearkene, de er jo statiske, indtil du får et nyt stukket i hånden. Men med det her, den digitale logbog, der vil du altid kunne gå ind og så se de nyeste data, som er blevet rettet til. Og den sidste, det var det, jeg også lige nævnte lidt før, det er, at den samme data kan deles forskelligt med forskellige interessenter. Så at en skovkonsulent kigger på et kort, der så viser en type data, men i det samme projekt, og så kan en ejendomsmægler se nogle andre data, som er interessante for ham eller hende. Så det var baggrunden, og hvad vi så har bygget. Det har vi her. Det er sådan lidt en rodet slide, men det var fordi, jeg vil prøve at vise så meget som muligt. Men det vi har bygget, det er så diverse webapp builder ovenpå alle de her forskellige kort, og der er så både nogle til de interne i Energinet, til eksterne rettighedskonsulenter, til skovarbejdere, til ejendomsmæglere og alle de her forskellige interessenter, som bruger data og applikationerne forskelligt. Så vi prøver at imødekomme de forskellige interessenters ønsker. Dernæst har vi lavet nogle dashboards, som giver et overblik over projekterne, og hvordan står det til med projekt X, Y, Z, hvor mange mangler vi at snakke med, hvor mange har vi fået aftaler på plads og sådan noget. Det kan man se der. Og så slutligt har vi lavet det via Python og ArcPy har vi lavet nogle automatiske generering af de her projekter og automatisk opdatering af projekterne. Og med det skal der menes den matrikeldata, ejerinformationer og alt det data, som ikke er os selv, der styrer, men kommer udefra, det bliver så automatisk opdateret, enten når man laver et nyt projekt, eller når man har et projekt, der ligesom er kørende, så kan der jo godt ske ændringer undervejs, og der vil vi så fange de her ændringer med den automatiske opdatering, og så sende en mail ud til de personer, det berører. Jeg tror, jeg hopper lige over og viser de forskellige applikationer, og hvordan det hele hænger sammen, og så tager vi udfordringer og gevinster bagefter. Men så jeg hopper lige ud af præsentationen, og så hopper jeg bare lige ind på de her web-apps, som vi har lavet nogle forskellige. Jeg vil ikke gå ind i detaljer og vise, hvor mange data, fordi der er en masse GDPR. Jeg vil bare give en idé om, hvad det er, vi har bygget, og hvordan man kan skræddersy applikationerne, således at kunderne får det, de gerne vil have. Ser I logbog-rettigheder internt lige nu, Poul, eller ser I præsentationen? Ja, det gør også. Yes, perfekt. Så det her, det er Danmark. Og der er lige nu mange forskellige projekter kørende. Den måde, vi har gjort det på, det er, at når brugeren åbner den her, så er der ikke nogen lag åbne. Så man skal selv herinde med den her søgeknap vælge, hvilket logbog man gerne vil kigge på. Det vil sige, at der er en masse forskellige projekter her. Så lad os bare sige, at vi er interesseret i den her. Så vil den så tænde det lag, og så kan man se det projekt her. Hvis man zoomer ind, vil man kunne se forskellige farver afhængig af forskellige statuser. Igen, dem vil jeg helst ikke gå i detalje med, men det er bare for at vise, at det her med, at man får et grafisk overblik, det er meget, meget hurtigt at se her, om der er en, der stikker ud. For eksempel, de her har en anden farve end i et regneark, hvor du så skal ned i kolonnen og se, hov, der stod
ikke egnet eller egnet. Så det her, det giver et helt vildt hurtigt overblik. Og så har vi lavet nogle forskellige widgets her, der kan hjælpe dem med, hvis de er interesserede. Der er forskellige boligtyper i sådan nogle projekter. Der er noget, der hedder naboer, noget, der hedder på strækning, og så noget, der hedder med boliger, uden boliger og alle ejendomme. Så vil man, hvis man vælger en her, så for eksempel sådan her, så vil den fjerne en masse lag. Så nu viser den kun dem, der er naboejendomme, så I kan se, den viser dem, der ikke bliver ramt af den. Så det er nogle af de her få smarte ting, som vi har udviklet, der gør det nemmere for brugerne at bruge det. Så det var et eksempel af de her, jeg kan ikke huske, hvor mange der er, nu siger jeg, ja, der er x antal af de her forskellige applikationer, afhængig af, hvem der skal bruge det. Så det her, det er så den til intern brug. Derudover så har vi de her dashboards, som viser overblikket. Jeg skal bare lige, nej, det er fint nok. Så kan man se, det giver en forskellig overblik, og igen, så kan man vælge alle de forskellige strækninger eller projekter herover, og så vil man få et overblik over dem. Dem skuber jeg igen lige lidt hurtigt over, sådan, så at vi ikke kommer ud i noget, som jeg ikke skal vise. Og slutteligt, så bruger vi ArcGIS Pro, når vi skal oprette projekter, og når vi internt editerer i data, eller skal tilføje nye ejendomme til de her projekter. Så det er bare sådan et eksempel på, hvordan vi kombinerer Enterprisen med ArcGIS Pro, og hvordan forskellige aktører bruger produkterne forskelligt for at imødekomme deres ønsker. Herover kan I se, at vi har den her værktøjskasse, der opretter database til logbog. Det vil sige, hvis man klikker her, så når der kommer et nyt projekt, så kan man sige, hvad den hedder, hvilke byggenavn indebærer det, og så siger man run, og så bliver der så oprettet et nyt projekt, og så bliver det så integreret i alt det andet. Det var lige en lynhurtig visning af de områder, som vi har arbejdet med. Jeg smider lige præsentation på det. Vi starter lige med udfordringerne, så tager vi gevinsterne bagefter det, for det er federe at slutte på en high note. Men alt kommer jo ikke gratis, og selvom man bruger Esri-produkter, så er der stadigvæk udfordringer. Nogle af dem, jeg har valgt at nævne her, det er det klassiske problem med data, og hvordan skal data forstås, og hvordan skal det bruges. Så vi har haft mange udfordringer med den her automatiske opdatering. Den er meget smart, men den har også givet nogle grå hår i forhold til at præsentere de rigtige Thinkbox og OES-data. Så er der rettighedsstyring. Hvem må se hvad, og hvem må ændre hvad. I den her logbog, der har vi, som jeg nævnte, den her store tabel med en masse kolonner. Og så hver række er ligesom en ejendom i sådan et projekt. Og der har vi lavet en masse services, hvor vi har kunnet sortere på kolonnerne, afhængig af det specifikke behov til den her service, og så på den måde kan vi sortere, så de ikke ser det, de ikke skal se. Men vi har haft, fordi at man kan gøre det på kolonneniveau, men ikke på rækkeniveau, har vi haft nogle udfordringer der. Og så den sidste, som lidt er en klassiker i projekter, der skal have fart på, det er selvfølgelig, at vi lægger skinnerne, imens toget kører. Altså, at da vi startede dag 1, jamen det er ikke helt de samme ønsker, de har nu, fordi at vi udvikler det, mens de bruger det, og på den måde finder ud af, at vi skal gå fra version 1 til version 2.0, og så er der altid udfordringer med at skalere det op og sådan noget. Men det er sådan mere gængse problemstillinger, man nok har i alle projekter, som ikke er så Esri-relevante. Vi har til at imødekomme nogle af de udfordringer her brugt Vertigis. Det vi så før var nogle workflows for at imødekomme nogle af de ønsker, som vi har haft svært ved at løse kun med Esri. Så det er nogle af de måder, vi er kommet ud af. Men i forhold til de gevinster, vi har haft,
så vil jeg lige starte med et citat, som jeg synes er meget fedt. Uden den digitale logbog vil vi ikke være kunne komme i mål. Det vil sige, at de har fået så mange projekter og store projekter, at hvis de blev ved med de her regneark, så var det aldrig gået godt. Så på den måde har vi ramt noget rigtigt, at de nu godt kan komme i mål med den her logbog. Og jeg har lidt været inde på dem tidligere, men de store gevinster er den her datatilgængelighed, at alle kan se det, de skal, og det kan de altid. Vi har versionering og historik på data, og så ja, det der med, at det er live data. Du behøver ikke vente på, at du får stukket et nyt regneark i hånden. Så er der automatik af de her ugenlige opdateringer af Thinkbox og OES-data. Der er automatisk oprettelse af de nye projekter, og så autogenereret e-mail-notifikationer, når et projekt, for eksempel, der kommer en matrikulær ændring, eller der skifter ejere på nogle af de her ejendomme, som vedrører vores projekter. Og så den sidste er den her overskuelige datapræsentation, som vi så med dashboards. Dem fløj jeg lige lidt henover, men de giver sådan en dejligt overblik over projektet og status, og hvor langt vi har i mål og sådan noget. Det var logbogsprojektet, og det går lige lidt hurtigt, men jeg har en bagkant der her, 20 minutter i, så jeg flyver lidt hurtigt igennem, men jeg tænker, hvis der er spørgsmål til lige præcis det her projekt, eller noget, jeg har sagt, så kan vi lige tage en lille pause nu, inden jeg hopper over til Lekage-appen. Jeg ved ikke, om er der nogen, der ved, om der er nogle spørgsmål? Jeg kan ikke se nogen for øjeblikket. Okay. Så fortsætter jeg bare, og så må folk skrive, hvis der er noget. Men den anden applikation, som jeg vil præsentere, er den såkaldte Lekage-app. Og Lekage-appen, det er et indrapporteringsværktøj til gaslækager i vores transmissionsnet. Man har altid sagt, at gastransmissionsnet, de er tætte, der kommer intet udslip. Men så er man begyndt at måle, og altså det er ikke bare Danmark, det er på EU nu, hvor får man ud af, okay, det er ikke helt tilfældet. Der er lidt. Det er ikke alverden, hvis man sammenligner det med køer, for eksempel, hvor meget en ko metanmæssigt udslipper. Men dog lidt alligevel, og der er på EU-niveau kommet nogle krav til, at man skal indrapportere og dokumentere lækager i systemet. Så vi har lavet det her indrapporteringsværktøj, og det er en teknikerapplikation, og det skal forstås, at det er de teknikere, som allerede går rundt ude på anlæggene, der så skal bruge det her værktøj til at indrapportere lækager, når de finder nogen. Derudover kan asset management, det vil sige dem, der styrer, hvad teknikerne skal lave, og hvilken form for reparation vi skal have, og hvornår vi skal gøre hvad. De kan også bruge det her værktøj, fordi at med den her applikation, så får de et godt overblik over, hvor lækagerne er, hvor store de er, hvor lang tid de har været der, så derfor kan asset management nemmere finde ud af, hvad for noget de skal prioritere. Så har vi, synes vi selv, en rimelig avanceret datamodel, og det er fordi, der er en masse krav til, hvordan at de her lækager skal dokumenteres, og hvordan man skal kunne finde tilbage til, hvor lækagen er, og hvad blev der lavet, og hvilke beslutninger har der været, fordi man så den lækage, og er den fikset og sådan noget. Så der er rigtig mange relationer på kryds og tværs mellem selve lækagen, de målinger, der er tilknyttet lækagen, og så hvor den her lækage var, altså på hvilken dims var det en ventil, var det en skorsten, eller noget, der hedder i gas-terminologien, og så selvfølgelig, hvilken stationsområde det var på. Og slutligt så er den her indrapporteringsværktøj, det er en field maps løsning, som teknikerne så har adgang til. Hvis vi hopper videre til baggrund, jeg var lige kort ind på det, men det er dokumentationskrav, der kommer fra EU, og man kan lidt dele det op i 3 ting. Der er selve målingen af det, det vil sige, at teknikerne går ud og måler og ser, om der er lækager, og det er så dem, de skal bruge appen til at indrapportere. Så er der hele rapporteringsdelen, det vil sige, at når vi har data i databaserne, så skal der også videreformidles på en fornuftig måde, hvordan tilstanden er i vores systemer. Og slutligt, så skal EU eller nogle andre komme ud og verificere, at det vi har gjort lever op til de krav, som EU sætter, og at det vi siger, vi gør, rent faktisk også er det, vi gør.
Så de her 3 søjler skulle vores produkt leve op til. Og så, hvad har vi så lavet? Der i baggrunden kan man bare se sådan en flow-diagram over, hvordan en teknikerprocessen var til at måle en lækage. Det lyder meget simpelt, han går bare ud og måler, og så indrapporterer han den. Så simpelt var det desværre ikke, så det var bare for at give en fornemmelse af, hvad vi skulle tilgodese, når vi lavede den her fieldmaps-løsning. At det der baggrundskort aktivitetsdiagram. Men det vi har lavet, det er selve registreringsappen, det vil sige en fieldmaps-løsning, hvor man så kan indrapportere de her lækager, som er baseret på geometrien af det, vi kalder tekniske pladser, det vil sige dimser ude på vores gasanlæg, som er geokodet, det vil sige ventiler, hvad for nogle eksempler kan jeg komme med, som bare giver lidt mening, fittings, altså hvor sidder de sammen, så er der det, vi kalder skorsten. Så der er en masse tekniske pladser, som de her teknikere, de har styr på, og de er geolokeret. Og så ud fra dem er der så et hav af relationer og forbindelser, således at vi kan lave den korrekte dokumentation. Derudover har vi lavet en masse dashboards, igen for at give et overblik. Så der har vi lavet 4 forskellige. Vi har lavet det, vi kalder et roderingsoverblik, og så er noget, der hedder, jeg viser dem lige om lidt. Og så har vi lavet noget, der hedder aktive lækager, lækagetendenser, og så kvalitetssikring af data. Jeg gennemgår dem bare, når jeg kommer til dem. Og så den sidste, som er det her dataudtræk til rapportering, der har vi så igen skrevet noget Python, baseret på ArcPy-biblioteket, der så via, at brugeren trykker på en knap, jamen så kan vi præsentere data på en forståelig måde, og så kan de så tage de tal hen i de rapporter, som de skal bruge. Og derudover har vi lavet en diverse geoprocesseringsværktøjer, som de også kan eksekvere, og så nogle natlige jobs, det vil sige nogen, der ligger og overvåger data behind the scene. Jeg vil lige hurtigt vise appen, fordi at det vil jeg gerne. Så jeg deler lige skærmen med min iPad, fordi det er der, jeg kan vise den på. Så det prøver vi lige. Jeg kan selvfølgelig selv se, om det virker. Ikke fordi der er meget... Kan I se den? Jeg kan i hvert fald se en micro, den står bare og tænker, perfekt. Okay, jamen så er vi jo kørende. Så det er sådan en fieldmaps, som vi har her. Jeg ved ikke, hvor mange der kender dem, men det er den her app, og så alle ens kort, alle maps har egentlig basically en fieldmaps til sig. Vi har så været inde i vores og lave en masse konfigureringer og opsætninger, der gør, at den er så god som muligt, hvis man kan sige det sådan. Men hvis man så trykker på den her kort til gaslækage, så når teknikeren er ude på stationen, så vil GPS'en selvfølgelig sige, når du er her. Og så kan teknikerne gå rundt og måle på alle de her tekniske pladser. Det her, det er de tekniske pladser, jeg nævnte før. Så her, hvis man klikker, nu klikker jeg på T7, det kan I selvfølgelig ikke se. Så kommer den her over til venstre, at man kan se, at man er i det der en linjeventil i Måløv, og du har et teknisk plads med et navn, og så T7. Hvis man klikker på den, så kan man se, okay, det er så sådan en toldehane af den her type. Hvor skal man måle? Du skal måle der, på den blå og de røde, og hvad er det for nogle typer? Og hvis man så finder en lækage, så kan man så klikke på lækage, tilføje lækage. Jeg vil ikke tilføje nogen. Og så kan man gøre det. Og det samme kan man så gøre med en måling. Så tilføjer man så måling. Det er fordi en lækage kan godt leve over lang tid, så den skal have mange målinger tilknyttet sig. Igen det, at man skal have historikken og sådan noget. Så det går teknikere rundt og gør. Så hver gang de finder en lækage, så opretter de den her i. Og så en af de ting, der er ret smart, det er, at vi så bagved, for dokumentationens skyld, som vi skal kunne, det er, at vi skal dokumentere, at han rent faktisk har målt alle steder. Men da der er flere 100.000 af de her målinger, kan man ikke indrapportere alle nulværdierne. Altså nulværdier, det vil sige, hvis der ikke var en lækage. Men de skal stadig dokumenteres, så man ved, at de er her.
Så vi har lavet et smart system med, at de kan sige, nu går jeg i gang på den her station, og så løber de den igennem, og så kan de sige, nu er jeg færdig på den her station, og så kører det her Python-job bagved, der så tilføjer 0 punkter til alle dem, der ikke havde en lækage. Og så er der noget sikkerhedstjek, der gør, at jamen, kan han så ikke bare starte og stoppe med det samme og sådan noget. Det kan han ikke. Så det er noget af det, hvad skal man sige, avancerede programmering, der ligger bagved. Men det er egentlig fieldmappen. Så det var lige lynhurtigt ind og se, hvordan den ser ud. Så jeg tager og deler med min computer igen. Og jeg skal lige se, det er den der. Fordi så vil jeg lige gennemgå dashboardsene, som vi også har lavet hertil. Det hele handler selvfølgelig om at give et godt overblik over, hvordan ser situationen ud lige nu. Så her har vi en masse data, der giver et overblik over situationen. Så en runderingsstatus, det betyder, hvor har de været ude at måle, og hvor har man ikke været mål. Så i det her datasæt her, der kan man se, at de har afsluttet 25, og de har planlagt 49, der er 2 igangværende. Så det giver sådan en fornemmelse af dem, der står for planlægningen. Jamen, hvordan går det? Og så kan de, hvis de har sagt en dato, skal den her station være undersøgt, og den så ikke er undersøgt, så vil den også lyse rød heroppe og sådan noget. Så det giver et overblik over, hvor man har været, og hvor man ikke har været. Du deler ikke din skærm. Jeg deler ikke min skærm. Prøver vi lige igen. Okay, så nu deler jeg skærmen, ikke? Jo. Så alt det, jeg lige sagde, det er det, der er her på runderingsstatus overblikket. At man kan se, på hvilke stationer man har været, og hvor man ikke har været. Jeg hopper lige lynhurtigt videre. Så har vi lækagetendenser. Det er alt det her bagvedliggende matematik, der viser, hvilken type har. Der er mange forskellige slags dingenoter i vores anlæg. Og der har man så lavet nogle kategorier, for man bedre kan se, jamen, hvad for nogen har flere lækager end andre. For eksempel her kan man se, at det, der hedder en ventstack, umiddelbart er den med flest lækager, og en flowventil, den er ikke, den har en, så lad os putte vores fokus på at forbedre vores ventstacks. Så alt det her, det giver ligesom en idé om, hvordan ser øjeblik ud med lækager, og hvor skal vi putte vores ressourcer ind. Så er der nogle filtre. Lige nu har vi kun data for i år, men så løbende for flere år, så vil man kunne se de forskellige år, og hernede vil man så se de forskellige stationstyper. Aktive lækager viser, den her er blevet frabedt ikke at vise, fordi så tror folk, at vores gassystemer er ved at springe i luften. Så det lader jeg være med. Det er det ikke, bare roligt. Men det er, fordi vi har nogle store bobler, der ser voldsomt ud, bare for at vise, at der er nogen. Så det gør jeg ikke, men der kan man ligesom se, hvor mange aktive der er, og hvor de er henne, og hvornår de bliver fundet og sådan noget. Så har vi en her, som er meget smart, og det er simpelthen det er bare rent datakvalitet. Så det vil sige, har teknikerne indrapporteret data korrekt i forhold til alle de her relationer, der findes. Og hvis ikke, så har vi en masse test, der undersøger det, og så præsenterer vi dem her. Og der kan også være fejl på det bagvedliggende geometridata, så kan man sige, det er lidt mere mit bord, så det er ikke fordi teknikerne har gjort noget forkert, det er simpelthen fordi, at datagrundlaget ikke er helt på plads. Og I kan se, at der er nogle røde nogen nu, men det er jo fint, så ved man, hvor man skal tage fat. Til sidst har vi, hvis nu, at asset management, som jeg nævnte til at starte med, skal ind og lave nogle analyser og lave noget, eksekvere nogle af de her geoprocesseringsværktøjer, så har vi lavet en webapplikation her, som så ikke kun viser data, men hvor at man kan køre nogle af de her værktøjer. Så vi har lavet noget, der hedder kør validering, altså få seneste valideringstal, tilføje de her nulmålinger, jeg snakkede om før, altså det vil sige alle dem, hvor de har været ude, men der ikke var nogen lækager. Og så er der en masse her GP-tools, der ligesom imødekommer brugernes behov. Jeg tror faktisk, det var det.
Så tror jeg lige, at jeg vil løbe udfordringer og gevinster igennem lækage-appen også, ligesom før. Det hele er baseret på en field maps, i hvert fald det, som teknikerne ser. Og field maps er god og kan mange ting, men den har også mange begrænsninger. Den er meget låst i hvad man må og hvad man ikke må, og hvad den viser og hvad den ikke viser. For der er mange ting, vi gerne have, den ikke skal vise, som den stadig viser, på grund af alle de her relationer og sådan noget. Så det er en udfordring, og vi håber selvfølgelig, at med tiden, så bliver field maps bedre og bedre. Må ikke? Så har vi haft store udfordringer med, at da vi opgraderede til 11.1, der var nogle problemer med domæner med AØO, eller specialkarakter i field maps, så der var også nogle udfordringer der. Og så, det er en meget specifik ting, men GIS og SAP, vi bruger SAP til fejlmeldinger og projekter for gas er inde i SAP, så det vil være helt kanon, at de via vores app ligesom kan oprette de her arbejdsordre over i SAP. Der er vi ikke helt endnu. Gevinsterne er heldigvis flere end udfordringerne, og der har en tydelig en for teknikerne, det er, at de kan ligesom indrapportere lækagerne i det, de står med dem og har dem, og de skal ikke stå med papir og blyant og skrive ned, og så ind til computeren senere i nogle regneark og sådan noget. Det er direkte i iPad'en, og så kommer det ind i systemet. Så er der hele det her arbejde med, at nu skriver jeg ventiler og gasudstyr, for det er jo ikke særlig specifikt, men alle de her tekniske pladser, som er en del af kortet, er ligesom få geolocated alle dem, så man kan se dem på et kort. Det har virkelig givet et overblik og gør det nemmere at arbejde videre med. Så er der hele det her dashboards, hvad man kan få overblik i de forskellige faner. Så kan vi lave den statistik og den databehandling, som er påkrævet. Det kan man jo, fordi man har Python om bagved til at lave alle beregningerne. Fordi en ting er at have en masse data i en database, men de skal også kunne præsenteres på en måde, så folk de forstår dem, og så man kan tage de rigtige beslutninger baseret på dem. Det kan man med Python. Så kan vi muliggøre en hurtigere EU-rapportering, fordi hvert år skal der laves en rapportering, baseret på de her tal i nogle forskellige templates og sådan noget. Og der kan vi igen med Python gøre det nemmere for dem at få de rigtige tal i hånden, og så lave de her rapporter hurtigere. Og så kommer der også sådan en kortere forbindelse, nu siger man tættere forbindelse mellem en tekniker og nu kalder det analyseingeniør, jeg mangler bedre, men dem, der sidder og laver alle de her analyser og bruger tallene til noget. For nu har de samme datagrundlag, de kan se de samme dashboards, og teknikerne kan se, når han måler det, jamen så er det fordi, at de får de her tal, og det er dem, de vil bruge til noget. Så vi håber, at det gør, at der ikke er så lang afstand mellem teknikerne og ingeniørerne. Og så vil jeg bare lige slutte af med citat igen, også var et stærkt citat. Det er den bedste app, vi har fået stukket i hånden. Det var en tekniker, der sagde det. Og det var også meget fedt. Og med det, så har jeg ikke mere at sige. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til Mads? Der er dyb tavshed derude. Jamen, jeg var meget grundig, så det giver mig god mening. Jamen, du er grundig, Mads. Så. Ja. Jamen, så vil vi sige tak til Mads, og håber, det har været inspirerende for jer, og høre omkring de her ting. Kig i chatten, er der nogen, der skriver? Jo, der er der noget. Jo, der er sgu komme nogen. Okay. Det er den der med AØO. Når du skriver et problem med AØO i domæner, er det så værdier eller domænenavnene? Hvis det er domænenavnene, er det så ikke normalt ikke at bruge andre karakterer end dem, der findes i engelsk? Så der er code og description. Jeg kan dem bedre på engelsk. Så code, det er tit der, hvor du har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så hvis det er en etter, jamen så svarer det så til en smørenibbel, for eksempel. Men i description, som er der, hvor vi bruger AØO, det er det, som teknikerne de ser. Så det, hvad kan man sige, det er jo aliaset, så derfor vil jeg mene, at det burde virke. Det virkede også tydeligere. Så det er kun ud til teknikerne, så det er beskrivelsen og ikke koden, at vi bruger dem. Mads Mogensen, han skriver, hvilke programmer har I brugt til at lave disse dashboards i? Det er de dashboards inde i Enterprise'en. Hedder det ikke bare det? Nu bliver lige, ja. Enterprise dashboarden. Ja, så det er standard. produkt. Ja, det er et standardprodukt, vi har brugt der.
Og Victor, han skriver igen, AØ-domæner kalder man IDN-domains, hvor der er sat navneserver, som kan resolve requests. Ja, Jeg er ikke... Ja. nej, jeg er heller ikke helt med, men jeg tænker, det er det, som Esri normalt har styr på, og har styr på alle andre steder end lige Field Maps, hvor at der er den her request, der så der fejler. Der er fundet... Lige sådan til orientering, så var det, at vi mistede en masse applikationer af FieldMap-applikationer. Det var kun FieldMap. Alle andre steder virkede AØO, men vi kunne ikke få det vist vores applikationer. Og det er et problem i Esri-verden, og der skulle være kommet en patch til at kunne løse det. Vi har bare ikke fået den, fordi vi har fået den, men vi har ikke implementeret den. Den kom før sommerferien. Perfekt. Men jeg vil sige tak, fordi I lyttede, og så vil jeg hoppe videre på. Yes. Det er godt. Jeg vil sige tak til Mads, og tak for dit indlæg. Jeg vil gå lidt videre. Vi har længe i bestyrelsen gået og snakket om, hvordan vi kom... kan I se mig? Eller jeg ved ikke, hvordan det ser ud ude ved jer. Det er bare i orden. Om hvordan vi fik lavet en hjertestarter på Esri Burklubben. Og det vi kom frem til, det var, at vi ville prøve det her frem til februar, hvor vi vil se om vi kan komme med et oplæg hver måned. Og der har jeg sådan set også brug for jeres hjælp. Jeg er i kontakt med nogle stykker til september-udgaven. Så jeg har reelt brug for, at I også kommer ind med nogle indspark. Det kan være små, det kan være store, det kan være, at det er nogle 5-10 minutters indlæg, men alt er velkommen til bare at komme og vise, hvad I går og laver, og på tværs af forretninger, på tværs af det hele, så vi kan få bredt GIS meget mere ud i verden. Så vi har i hvert fald begyndt at konstatere, at vi ved Energinet er begyndt at få en meget større omtale omkring, hvad det er, vi kan med GIS. Så vi er vokset 70-80% i mandskab, så så det er mere for hele den her snak i gang omkring, hvordan udnytter vi GIS, hvordan kan folk begynde at se, at GIS er et potentielt værktøj til at let gøre dagligdagen. Så jeg håber, den her måde at gøre det på kan være med til også at give den saltvandsindsprøjtning, vi har brug for efter covid-19-nedsmeltningen. Så vi snakker om at lave en generalforsamling i februar, hvor vi mødes, og ud fra de tilbagemeldinger og det vi kan se på deltagerantallet her, jamen så kan vi nok drage en konklusion der til februar om hvordan det kommer til at køre. Der var 52 tilmeldt til dagens seance, og der var 40 på da vi var flest. Lige nu er vi 35, så jeg håber virkelig, at I vil være med til at støtte op om det arbejde, vi i bestyrelsen ligger i at få det her til at køre. Jeg har fået lov til i mit firma at bruge nogle timer til at hjælpe med at få de her ting kørt på plads. Så jeg har ikke så meget mere i dag, men jeg har brug for lidt at høre, om der er nogen, der har nogle ting, de gerne vil af med. Nu er jeg sådan lige lidt handicappet i, jeg ikke ved, hvordan jeg kan sætte alle mikrofonerne til, men
Det ved jeg ikke. Er der nogen, der kan hjælpe? Jeg kan sige så meget her bagkant. Mødet er blevet optaget, så hvis der er nogen, der ikke mener, at vi har været optaget, så skal vi nok være med at lægge det ud. Men ellers så bliver den her seance lagt ud på vores hjemmeside. Og hvis I har brug for lige at få at vide, hvor den ligger hen, så tag fat i Dorte Esmark, så viser hun jer derhen til, hvor den ligger. Jeg kan mærke, at jeg har brug for lidt interageren med jer, men jeg kan ikke... Nå. Jeg kan i hvert fald ikke lige... Er der nogen, der vil sige noget, så ræk lige hånden op, så kan jeg måske gøre det. Ja. Men hvis der ikke er mere, så vil jeg, sige tak for i dag, og håbe hvis I vil give os noget feedback på det her, om hvad vi kan gøre bedre, og hvad vi har gjort godt, så vil det være en stor hjælp for os for at gøre de næste seancer endnu bedre, sådan at vi får delt lidt viden, og også hvor I kan søge noget hjælp, hvis I har brug for noget sparring eller et eller andet omkring de her ting. Så tak for i dag, og god eftermiddag til jer.